Jeg skal bevise, hvordan man roterer en funktionsforskrift rundt om x-aksen. Okay, hvis man kigger på denne graf, kan man se, at funktionsforskriften er roteret rundt om x-aksen. Dette skaber sådan skiver, som I kan se. Og de her skiver kan laves om til en cylinder. Og så for at finde rumfanget af denne cylinder, bruger vi den her formel. Rumfanget er lige med pi gange r kvadreret gange højden. Og dette omskriver vi til at passe vores graf, hvilket er rumfanget er lige med pi gange fx kvadreret, fordi fx er radius på den ene skive, gange delta xi, som er højden på cylinderen. Okay, men for at finde volumen fra A til B, så skal vi summere alle de cylindere, vi kan finde, og det gør vi ved at sige, volumen er cirka lige med sumtegnet for antallet skiver 10, som er pi gange fx kvadreret gange delta xi. Okay, men det her vil give en forholdsvis sådan cirka beregning til rumfanget, fordi hvis man laver en cylinder herfra, kan man se, at en lille del kommer ud af det. Derfor skal vi lave en grænseværdi, som siger, at delta x skal gå mod 0. Og her ser vi, at volumen er lige med grænseværdien fra delta x mod 0 til sum af alle skiver fra funktionsforskriften. Okay, men det her kan vi laves om eller omskrives til en integral, som siger, at volumen er lige med integralet fra a til b, pi gange delta x kvadreret gange dx. Og siden pi er en konstant, er lige meget hvor den sættes uden for integralet eller indenfor, derfor kan vi sætte den udenfor og gange derfra. Okay. Og hvordan har vi brugt dette i vores opgave? Det har vi gjort ved at finde hældningen, altså hældningen for en ret linje, altså sådan forskriften, hvilket er det her, gange x kvadreret, og så har vi sagt, at grænserne er 0 til 0,5, hvilket giver mig volumen på 0,8 meter i træet.